har bagefter. Vi er i en gammel moské. Her ser vi jo de sædvanlige steder, hvor man kan vaske sig, fødder, hænder, ansigt, for at være ren, inden man går ind og beder. Det går jo igen alle steder, men man mærker, hvor gammel den er. Med støttebuer og det hele. Her ser vi en meget, meget gammel muslimsk kirkegård. Den har jo selvfølgelig tidens morgen været meget større. Det er kun en lille rest, der er tilbage.
Tak.